logo, det er bare noget, jeg selv fandt på 2006. Og det? Nu har vi været til det. Ja, 2003. I 2003? Vi er i 2002. Nej, vi er i 2009. Er vi? Ja. Så er vi igen inde for gaden. Den 22. august 10:47. Okay. Og 43 sekunder trykker vi til med. Okay. Hvad er dit behov for en ny have? Der er et hus, det der. Ja. Kan du lige vise, hvor huset skal være? Det der. Det er der. Ja, det der. Lige der. Det er godt. Vi skal have en bowlingbane der. Det er også godt, fordi vi har hyret en mur. Det er Bill. Og ved du hvad? Han er lækker. Ja. Nej! Hvorfor skal vi altid arbejde med homoer? Han er gift. Han er gift med Ben, som er gartner. I drikker en senere. Nej! Hvorfor får jeg ikke løn for det her? Men Søren, du skal på ferie allerførst. Ej, tak. Og jeg hyrer et ophold hos din mor. Tak. Og jeg har pakket dine tasker med din mormor, du så. Tak. Du er bare afsted. Okay, tak. Ja, farvel. Tak. Ja, Ud af mit hus. Okay. Jeg vil min penge tilbage. Tilbage til Hokus Krokus. Hokus Krokus. Og nu skal vi videre med haven. Så skal vi lige høre, Bill, hvordan går det? Jeg er lige i gang med at sætte den her havenæs op. Den skal sidde herude på græsset. Her fandme sammen. Hvad med det? Forkert havenæs, den glemmer vi bare. Og så skal vi se, hvordan det går med Ben. Hej Ben. Har du fået lavet den bowlingbane, jeg gerne vil have? Bowlingbane? Jeg troede det mente, jeg skulle drikke øl. Er det her din? Jeg er dværg, så jeg er nødt til at gå på mig. Au! Nu stopper I det lort. Okay. Nu kommer jeg. Og ved I hvad? Vi har hyret hans kusiner. Pernils and Rebecks. Ikke også? Jeg er til angreb. Kom så. I på nu. I på. Ikke lige nu, Beck. Du er fuld. Du skal lave den bowlingbane her. Det er bare noget, ikke også? Nej, den skal se op. Hvorfor? Hvordan tror I, at han gerne vil have sit hus til at se ud? Altså, han er busy. Det er pink. Det skal være pink. Og så skal han have sådan, og så skal han have sådan et æbletræ. I stuen. Fordi så kan han bare sidde i sin pink stol med hjerter, og så kan han bare sidde hele tiden. Hvordan synes du, at bowlingbane skal se ud? Altså, hun har ikke noget at sige. Nå. Ja, altså, du har jo aldrig noget at sige. Du skal bare... Du skal... Ja. Tag du deres tøj af, for fanden! Jeg vil lige ud af det hele. Jeg vil lave mere med den Tak for indslaget. Må jeg komme ud til dig? Jeg går lige i gang med at lave den bowlingbane. Og ved du hvad? Det var dag 1, og så ses vi i morgen, ikke? Klik! Den her, det betyder start. Hey, nu skal du tage min havenæs! Nu kommer jeg. Hvad siger du? Åbent! Hvad med dyr, du var? Det skete så meget. Det er så dumt. Stop lige det kamera der. Så Simon skal komme ind og sige sammen med homodyr. Homodyr! Jeg går under og får en bane. Homo! Det var så dag 2. Vi blev næsten færdige. I dag der skal vi både
Både når vi bygger et bowlingbane og et hus, fordi vi har faktisk ikke engang lavet noget endnu. Nå, jeg har taget min søn med på. Hej, far! Sagde du farvel til mor, inden du kører? Nej, jeg skulle ikke. Nå, du går bare over og laver de 1000 mursten derover og derover. Nu prøver jeg, far. De skulle dit. Dit asshole. Og faktisk også i dag, der har vi hyret en ejendomsmægler med det. Men der er ikke noget hus endnu, så vi kan ikke få... Jeg er ikke blevet færdig med bowlingbanen endnu. Jeg vil lige over lave den. Hov, der er kommet en bil. Nej, pause! Så er det Søren, der kommer. Sam Pik. Her er Sam Pik. Det er ikke mig, det er Søren, det er mig, der er fedt. Wow, jeg kan se, du har fået en Ferrari-trøje. Yeah! Men min mor kunne ikke kælde mig, så jeg var så for Gud stopper med baseballbat. Bill og Ben, kom lige her. Nu må vi godt kigge på Og mig. Først dig, Bill. Ja, jeg har... Hey! Jeg har lavet en... Jeg har givet dig en fin havenæs. Prøv at høre her. Vi er sat. Vi er ved. Kom her, Bill. Må vi lige se huset? Må vi lige se det hus, Ja, du har bygget? huset det er... Var det Det er oppe i træerne. Vi har bygget det ud af enhjørningehorn. Lidt herinde under. Åh, det er dejligt varmt dernede. Hvad fanden laver I op på skolen? Nu var skider igen. Kom nu her. Her, Ben, kom, må vi se din bowlingbane. Hvad laver I op på skolen? Her, se, så er bowlingbanen. Altså, jeg er på vores skole. Det her er... Det er opdaget! Vi er faktisk på skolens ejendom. Ja, det ser sjovt ud. Ja, vi står her med en tæsker. Mathias. Slår jeg hårdt. Kom, homo! Mine homobriller! Homodyr! Hvis du får optaget sådan her, så ser myndighederne ingenting. Hallo. Igen! Ikke igen. Jeg har sagt til dig, at jeg Jeg vil første sex! Prøv jer! Homus Krokus, hvordan kan jeg have det? far. Så gør vi nu, Simon. Ja, og nu var... Nej! Det var godt, at sådan gik det godt. Nu går du væk! Og det var så hormonerne fra Homus Krokus.